10 måneder til OL. Her er det olympiske stadion i Rio. Det er her, der skal være atletikkonkurrencer og fodbold. Så det er her, at Andreas Bubbe og Sara Slott blandt andet skal konkurrere med hele verden. Lige nu er der stadig en masse byggeri i gang og et stykke vej til mål.